Hvad så YouTube, og velkommen tilbage. Vi er på en 2-dages streak nu med uploads. Cykelmyggen Egon er klar. Spiller lidt Fortnite i dag. Det er lang tid siden. Jeg tror lige, jeg spillede 2 games lige snart den her sæson kom ud. Men ellers har jeg sgu ikke lige spillet. Vi spiller et game OG Fortnite, som ja, vi må sgu bare håbe, at det går godt. Ja. Jeg tænker, vi lander her i Tomato Temple. Og mit go-to spot, det er lige her. Lige på den her. Oh. Se, der er altid en kiste lige her. Boom. Submachine gun. Yndlingsvåben. I skulle have set mig i min prime. Man kunne ikke stoppe mig med den. Tactical. Øj. Ja, lad mig bare samle den også op. Som I kan se, så går der en eller anden. Det ved jeg ikke, lige hernede. Der burde være en lige herhen. Han gemmer sig nok, fordi det er mig. Han kunne nok mærke, det var mig, der var. Ja, bare kom frem. Nå. Øj. Det er en chest, jeg kan lugte. Jeg kunne se nogen fight den her vej, så jeg tænker bare, det er der vi løber hen. Burde være en lige her. Høj! Holy shit! Øj! Hov. Det var 100% ægte players. Jeg ved ikke, var det ninja måske? Det tror jeg faktisk det var. Det er fordi jeg er sådan rimelig high rank. Jeg havde platinum eller sådan noget. Og der kommer man kun imod pros. Så ja, I kommer nok til at se nogle crazy build fights, nogle crazy skud. Der er bare lige pludselig sådan der, så har jeg drømt. Jeg har drømt hele verden. Jeg har dræbt hele serveren. Den spiller jeg kan lugte. Mariah Carey. Nej. Og så jeg gav ham lige et forspring. Guys, er vi cooked? Jeg kan lugte ham. Stroke? What the fuck? Stroke de der campfire, så... Er han over mig, eller hvad? Jeg tænker bare, vi løber. Jeg tror low-key godt, det kunne have været Tfue. Nå. Lad os bare sådan her, og så finde en kamp. Hør lige nogle skyde. Sådan rimelig tæt på. Eller altså, er jeg helt skizofren der her game, eller hvad? Nej. Okay, jeg ramte ham ikke.
Oh shit! De kan også skyde igen dem her. Ja, selvfølgelig kan de det, sådan pros. Jeg ved om han så mig gøre det der. Tror jeg ikke. Ja, alt for højt. Altså, de spawner de alle sammen, eller hvad? Hvad fanden sker der? Nå. Drenge, jeg tror sgu, piger. Jeg tror sgu, at det ved jeg ikke, det var for meget over eller noget. Eller dræbte jeg ham? Hvor mange kills havde jeg før? I don't know. Han er nok død eller sådan noget. Øj! Jeg ved ikke. Jeg kunne høre en eller anden. Var det ham der skød? Og så hvem skød? Ham der. Den der lille osterflange. De spawner de alle sammen, eller? Oh shit. Oh. Please. What? Din fucking ostehøvl, altså. Åh. Gooders. Dræb i skoen. Eller har de der minis. Jeg har 3 kills. Hvor står de til henne? Hvor sidder de? Her? Nej. Nej, 200. Nej, ikke Fortnite. Det er alt, jeg har. Håber I nød videoen. Ses næste